Good morning, Mr. Femmer. Ej, jeg fik ikke editet det i går aftes, så nu skal jeg lige edit nu. Det er bare altid cancer, når man skal edit på den her old fuck MacBook. Det tager cirka 2 timer at export en 10 minutters vlog. Så er det godt, jeg har kaffe fra lækker kaffe, min mor har lavet. Og ja, that's all I got. Altså, det var det. Det var ikke kage, hun var ved at lave dengang. Hun var simpelthen ved at lave form. Hold kæft, din lille skat. Jeg tror simpelthen, vi slår en land speed record i dag med vlogging eksporttiden. Kun 46 minutter har det taget at eksporte til vlog i dag på MacBook'en. Det er fantastisk. Altså, 2008 MacBook. Normalt tager det 2 timer, nogle gange tager det 40 minutter. Altså, det er fantastisk. Jeg sidder simpelthen og ser den ene fantastiske Vice-dokumentar efter den anden lige nu. Lige nu sidder jeg og ser med en, der hedder en fotograf, måske fotojournalist, der hedder Andre Serrano, som har lavet virkelig kontroversielle fotografier igennem hele 80'erne, midt-80'erne og op til nu. Og nu er han i Cuba og fotograferer Cuba, og så vil han portrættere hele Cuba på 3 uger. Altså, og forstå på den måde, det er, at han vil få de forskellige samfundslag og alting komprimeret ned til, hvad kalder man sådan noget, en udstilling, som skal hænge i Cuba. Så der kommer en amerikaner og portrætterer Cuba. Det er ret interessant i forhold til den historie, som Cuba og Amerika har sammen. For dengang John F. Kennedy, han var præsident, og de andre præsidenter, der havde kommunisme og sådan nogle ting. Og Cuba har jo ændret sig meget altså geopolitisk igennem de sidste 50 år, så det vil sige, det er virkelig, virkelig en spændende opgave, han har, ham og Andre her. Det er virkelig noget, I skal tjekke ud. I kan bare Vice, youtube.com/Vice, der kan I finde fantastiske dokumentarer inde om alt. Lige fra det mad, som man skal spise, efter man har haft the munchies, efter man har røget en ordentlig... til at man kan se krigsdokumentarer og sådan noget her, som ham Andre han laver lige nu. Det er virkelig, virkelig fremragende. Også sådan, at man udvider nogle gange lidt sin egen horisont ved at se sådan nogle ting. Det kan også være meget nice, i stedet for at man altid ser for eksempel gaming-videoer på YouTube, så kan man se sådan noget documentary-agtigt. Det er ikke tit, at man sådan skal over og fyre i brændeovnen i Aarhus, må jeg nok sige. Så nu må jeg se, om jeg kan finde ud af at åbne for det her, uden fuldstændig at få aske ud over det hele. Jeg fik strikse instruktioner på, hvordan man skulle fyre. Og den der, og så bare luk, og ikke luk den helt i. Man skal lige lade den stå lidt, så den lige står og trække lidt vejret. Den her skulle være helt åben. What's wrong with the world, mama? The bum, mama. Bum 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 bum. Hvor? Der. Ej, det er ikke ham. Han er for gammel. En af Pacino med den. Somebody wants to tell me the world is gonna throw me. Han ligner John Farrow. Looking kind of dumb with a finger and a thumb and a bang. Copyright. Og så her er de der fucking go-kart. Er det rigtigt? Ja. Men lad os lige... Det er på grund af go-kart. Det er på grund af go-kart. Okay. Jørgen, dit der. Åh, for satan. Nå, hvorfor gjorde du det? Var det fordi jeg filmede? Mm. Nå. Skal bare lige mærke. Åh! Ej. Ej, prøv at se. Det er sådan helt, du ved, det er sådan lidt Twilight-agtigt her. Det er sådan fucking nederen. Ja, det... det er totalt. Esben, det er ligesom Michigan i det der Twilight-bullshit. Hader du det her, den her type vejr, eller hvad? Minus 20 eller solskin? Åh, Esben. Brett og Scott over for Canada, ikke? De har jo vinter i 8-9 måneder om året. Oh my god. Kender I typerne, der går i fitness med halsterklæde på?
Skal du have det? Ja. Nå, Esben, jeg har været og købe snacks. Næste her. M&M's. Og nu skal vi se Dreamhack Finals i Counter-Strike. Esben, en af de sidste runder. Så fucker din telefon op med Twitch. Hvad laver du? Laver du, mand? Nu sidder vi kigger. Kom nu. Stop. Kom nu. Der står overdrevet vild score til Very Games. Vi skal have nip til at vinde. Hvad laver du lige nu? Ej. Så tager jeg fandme min. Oh my god. Fuck af, Nivea. Esben? Sådan, mand! My internet family. Vi prøver lige at hygge os en lille bit smule i dag. Jeg har lige kørt en tur sammen med mig selv, hedder det. Og the internet family. Og jeg tænkte, at vi lige kan prøve at drøfte nogle ting. For det er sgu nogle gange er det sådan helt terapi-agtigt at bare køre rundt i en bil og så bare chill the fuck out. Og egentlig så kunne jeg godt tænke mig sådan lige at prøve sådan at elaborate en lille smule på alt det der console war, der ligesom er i gang i øjeblikket med det Xbox eller det PlayStation. Og så den tredje faktor, er det computer, er det PC, man skal spille på. Og ligesom for mig at se, der har jeg jo tit snakket om, at det handler om, hvor ens kammerater spiller, og ikke en skid andet. Og det står jeg selvfølgelig 100% ved. Altså det handler ikke, det er jo det, der er med det. Det er ligesom med social media, der er ingen grund til at være på det, hvis der ikke er nogen andre. Det giver forhåbentlig en smule mening. Og ligeledes er det jo, altså hvis du alle dine venner spiller på PlayStation, du køber en Xbox, altså så enten så skal du i gang med at finde nogle nye kammerater. Det kan være, at du har brug for at finde nogle nye venner, fordi ja, dem du har i forvejen er nederen. Eller så ekskluderer du dig selv for et fællesskab, som du ellers godt kan lide at være i. Med det sagt, selvfølgelig skal man ikke bare hovedløst vælge det, som ens venner vælger, men man skal ligesom have den med i tankerne, at hvis man vælger noget, hvor alle ens bros ikke er på, jamen så kommer man til at stå lidt udenfor og kigge ind på de andre og have det mega sjovt. Men det så sagt, så kan jeg ligesom se, at inde på Reddit går de jo helt vildt op i, at Xboxen efter sigende skulle have lidt dårligere specs end PlayStation. Og selvfølgelig, det er jo en concern, som man skal være opmærksom på, fordi det jo betyder noget på den lange bane. Men, hvis I kigger på, hvad for noget hardware, der er i Xbox 360, og hvor langt de er kommet med det. Altså bare se på GTA. Se på Red Dead Redemption. Jeg mener også, at Mass Effect og nogle af alle de der spil har fantastisk grafik. Vi kan også bare Assassin's Creed for helvede. Det ser også fantastisk ud. Prøv at tænk på, hvad spiludviklerne kan gøre med den næste generation af konsoller. Hvor meget de kan pumpe ud af dem, regardless om de har en type RAM eller en anden type RAM. Altså, det bliver fuldstændig vanvittigt at kigge på. Og det er ligesom det, jeg prøver på at sige, at ligesom fremtiden er her. Vi lever i øjeblikket i fremtiden. Det er der mange, der ikke rigtig kan forene sig med. Men lige nu er the fucking future. PC'erne bliver vildere og vildere og billigere og billigere. Så hvorfor skal man købe en konsol, når en PC er... Altså, du kan bygge en stationær PC for 4.500 kroner, som er vanvittig, som kan spille basically de fleste spil i high eller ultra med lidt god vilje, ikke? Jeg har aldrig været console gamer indtil for nylig, hvor GTA kom. Og I kan se, I ved jo, at de fleste af jer, som har set lidt livestream her til, hvor meget jeg elsker faktisk at spille på konsol. Fordi at konsollen er et utroligt sådan socialt stykke teknologi. Fordi når I ser på livestreams, det er de 24 timers livestreams, hvis jeg skulle sidde og spille Battlefield eller et PC-game, så tror jeg, at jeg vil køre død i det. Fordi det ikke er specielt socialt orienteret at skal sidde og bytte ud, hvem der sidder ved computeren. For mig at se, synes jeg, at der er konsollerne bare
langt federe, fordi der man sætter den ind i stuen, man sidder ved, man sidder i sofaen, man sidder og chiller, man kan sidde og hygge sig, og det eneste man skal give videre er headset og controller. Med det sagt er jeg godt klar over, at man kan gøre det samme PC, man kan have en PC stående, og så have en controller sat til, og så sætte Steam i det der hedder One Window, eller hvad fanden det hedder, og så gøre det samme der. Men sagen er bare, at konsollerne er så veltunet til at bruge controllerne, at jeg kan nærmest, altså det er bare nogle gange en bedre løsning. Men ligesom med alt andet, så skal man vælge, man skal kigge på, hvad giver mest mening for mig. Og for mig at se, så når 360'eren, Xbox 360'eren dør ud sådan for good, så kommer jeg til at tage Xbox'en, putte den i en kasse og putte den op på loftet eller putte den ind i skabet. Fordi jeg tror, jeg vender stille og roligt tilbage til PC, når mine kammerater, som spiller sammen med mig, går over på PC eller går over på Xbox One og PlayStation 4, fordi jeg kan absolut ikke se nogen grund til, at jeg skulle købe en ny console, fordi så bit af console gaming er jeg bare ikke. Men med det er selvfølgelig med det sagt, man har et standpunkt til, man tager et nyt, og pludselig får jeg offeret en Xbox One til billige penge. Fucking count me in, for jeg lige ved at sige. Altså, så vil jeg jo gerne, men jeg gider ikke betale for det. For en konsol. Der er sgu kameraudstyr og sådan nogle ting, der er vigtigere i længden at købe, vil jeg nu mene. Jeg tænker, vi kan lige prøve at drøfte byen her. Det her er Varde. Det er Varde Torv. Lørdag aften. Lørdag aften. Der er ikke en kæft i den her by. Har det her været Aarhus, så har der været proppet med mennesker. Altså. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Jeg synes, det er virkelig sådan et blik på, at provinsen bare er døende. Altså, folk gider ikke bo her mere, og folk er over det der. Øj, der kommer lige nogen. Tre mennesker. Wow. Hej bros, tak fordi I sætter med dig til vlog i dag, og nu får I lige ekstra jul her. Der er politiet. Hyggelig hjemmechill med mine forældre, og så har jeg set Counter-Strike turnering for Dreamhack, som jeg er fuldstændig fucking betaget af. Og så har I været med ude og køre lidt, og jeg tænker også, at jeg vil lukke den for i aften, mens vi er ude og køre. Sådan ligesom at lukke stemningen af med det her lille bitte roadtrip rundt i min fødeby. Tak for at se med, og vi ses i morgen. Hej! Hey, good morning, my interferer. Jeg kunne se i går, in the comments, eller jeg kan sige i dag hedder det, in the comments, at der har været sådan lidt dårlig stemning. Men jeg vil sige, når I responderer på noget, jeg siger,